sådan ændrer du din HP Instance Ink plan. Hvis du gerne vil ændre din HP Instance Ink plan til en anden månedlig plan, kan du gøre det når som helst. Begynd med at logge på din konto. Kontroller, at den printer, du ændrer din plan for, er valgt. Forskellige brænder er berettiget til forskellige planer. Vælg printeren i rullemenuen. Klik på HP Instant Ink i menuen til venstre. Vælg derefter Opdater plan. Der vises en liste over tilgængelige planer. Vælg den plan, du vil skifte til. Alle muligheder på dit aktuelle planniveau, f.eks. tjenesten til tilføjelse af papir for HP Instant Ink, ændres automatisk til det nye planniveau. Hvis du opgraderer din plan, kan du vælge, om ændringen skal anvendes med det samme, eller i den næste faktureringsperiode. Hvis du nedgraderer, ændres din plan automatisk på den første dag i den næste faktureringsperiode. Bemærk, din maksimale overførsel ændres med din nye plan, så du mister muligvis overførselssider. Find flere nyttige videoer på vores HP Support på YouTube-kanalen.